Hej sammen og velkommen til Live Rapporten. I dag vil jeg nu gennemgå en af de mest toplistede emner rundt omkring i verden på dette tidspunkt, nemlig situationen mellem Rusland og Ukraine og NATO. Krigskonflikten, som har været i gang siden 2014, men begyndte at udvikle sig for nyligt i 2021. Jeg vil gennemgå konflikten og dets udvikling igennem sidste uges tid. Så lad os begynde. Sidste år i januar 2021 begyndte russerne at tage flere droneaktioner end sædvanligt ved den ukrainske og andre landes grænser, som at arrangere flere krigsøvelser, stille flere tropper op ved den østlige grænse af Ukraine, spille ind med droner og endda flyve ind på andre landes grænser, inkluderende ved Danmarks med jagerfly, hvor man så var nødt til at eskortere dem tilbage til Rusland. Det regnes med at være provokationer fra Ruslands side af. Lederne af den russiske kommunistiske parti, som åbenbart stadig eksisterer, forsøger at få Putin til at godkende Luhansk og Donetsk som det nye land. Er det måske muligt, at de pro-russiske separatister også er neokommunister? Det ved vi ikke, men alt kan være muligt. Det ukrainske politi har anholdt to pro-russiske personer, som vil planlægge en ny demonstration. En ny demonstration, det kan aldrig blive godt, det ved vi allerede. Oprør i Kiev. Det var deres formål, ligesom dem, som der tidligere medfulgte i krig i Donbas. Den 27. januar var den ukrainske udenrigsminister Dmytro Kuleba på besøg i Danmark for at møde Jeppe Kofod, den danske udenrigsminister. Hans budskab er så, at hele Europas fremtid er i fare. Nu ankommer vi til ugens løb. Mandag 31. januar. Regeringen har haft pressemøde, og de har besluttet at skifte strategi i dansk udenrigspolitik. Sikkerhedssituationen i verden står nu i udfordringer, og den russiske-ukrainske konflikt regnes nu for verdens største konflikt i Europa siden den kolde krig. Hvis Danmark skulle hjælpe, bliver det våben og sanktioner, men ikke soldater. Tirsdag 1. februar. Der er dokumentation for, at Rusland har planer om at placere 30.000 soldater i Belarus, som ligger tættere på Europa. Belarus er en af Ruslands allierede. Rusland har også mere sendt 140 flådeskibe til Middelhavet. Man frygter det på vej mod Sortehavet, hvor de kunne invadere Ukraine fra syd. Situationen eskalerer, for satellitbilleder viser, at Rusland sender flere og flere tropper til grænsen af Ukraine og Belarus. Nu sender det også tropper til Krimhalvøen. Putin. Han mener, at Vesten har ignoreret hans krav om, at NATO skal flytte alle tropper tilbage fra alle postsovjetiske lande. Også Boris Johnson skal nu tale med Putin efter at have været på besøg i Ukraine. USA rykker nu kun 3.000 soldater ind i Europa tæt ved Ukraines grænser. Men skal du ikke forvente, at det vil skræmme Rusland? Danmark gør nu også en forskel ved at sende 70 soldater, 4 kampfly og en fregat til Litauen. Torsdag 3. februar. Den tyske kansler Olaf Scholz planlægger at mødes med Putin. Russerne står nu også klar med de 30.000 tropper i Belarus. De mener selv, at deres militære øvelser kun skal være fra 10 til 20 februar, som de siger det er. NATO's generalsekretær Jens Stoltenberg siger, at det er den største antal set siden kolde krig. Ukraines præsident Volodymyr Zelensky taler med tyrkiske præsident Erdogan i Kiev. Han mener, at det ikke vil give mening, hvis Rusland skulle invadere landet, siden Ukraine er en stærk nation, i forhold til mange andre lande i Europa. Lviv, den største by i Vest-Ukraine, er i lettere krigsstemning, da de russiske tropper vil kunne angribe fra ukrainsk hvide russiske grænse. Fredag den 4. februar. Putin mødes med den kinesiske præsident og hylder en samarbejde mellem Rusland og Kina. De er enige om at stå imod NATO sammen. Frankrigs præsident Macron talte med Putin og Zelensky.
Anders Fogh Rasmussen, den tidligere generalsekretær for NATO og tidligere Danmarks premierminister, kritiserer Tyskland for at være den svage del i Vesten, som Putin vil udnytte for sine hændelser. Update. De 30.000 soldater sendt til Belarus for krigsøvelser kunne stille op langs den nordukrainske grænse. Belarus grænser med Ukraine, der også mistanke om, at Rusland vil prøve gaslighting på NATO ved at filme en fake film, som viste Ukraine negativt. USA har informationer om, at Rusland planlægger i senest falske angreb fra ukrainske militær, som påskud for at invadere Ukraine. Ukraine vil sige tak for hjælpen til Danmark, men de sender en brev til Mette Frederiksen om, at det slet ikke er nok til at stoppe invasionen. Rusland har sendt 2 bombefly til Belarus til krigsøvelser, men hvilket også er bekymrende, at disse fly også nemt bærer atombomber. Og det var alt for den dag. Det var bare et løgn, for hvis du er til store maskiner med vinger på, så er der godt nyt. For når Billum Lufthavn på Facebook skriver "Something big is coming", så er det ikke verdens største fragtfly, Antonov An-225 Maria. Maria kom oprindeligt fra Ukraine, kommer til Billum Lufthavn inden længe. Flyet lander 23.30 og er klar til takeoff igen næste dag. Klokken 2. Så lad os tage hen og se den close-up til take-off. Her kommer den lille fakta. Det kæmpe store fragtfly har nemlig 6 motorer, er 84 meter langt, måler 18,1 meter i højden og har en vingespænd på intet mindre end 88,4 meter. For 2 uger siden kunne TV Syd berette, at man havde et større fragtfly, som skulle lande i lufthavnen for at aflevere en større bestilling af COVID-19 selvtest. Flyet er fra 1989 og har faktisk startet med at transportere krigsvåben i Sovjetunionen. Og faktisk også transporteret raketterflyet har endda transporteret sovjetiske space shuttles. Søndag 6. februar. Rusland har nu samlet 70% af det mandskab og militær udstyr, der er nødvendigt for at gennemføre en fuld invasion af Ukraine, lyder en ny amerikansk vurdering. De amerikanske efterretningskilder understreger dog samtidig, at man ikke ved, om Rusland overhovedet beslutter sig for at sende tropper ind i Ukraine. 7. februar, mandag, ved Rusland er klar til at lave et fælles modsvar med Rusland, hvis nabolandet Ukraine indleder en krig i Donbass-regionen. Det siger den hvide russiske præsident Alexander Lukashenko i et tv-interview med den russiske journalist Vladimir Solovyov. Social media lukker oprørsrepublikker ned. Facebook og YouTube har fredag blokeret en række sider, der tilhører de russisk støttede oprørere i det østlige Ukraine. Regeringerne i det selvproklamerede folkerepublikker Lugansk og Donetsk oplyser, at en række Facebook-sider og YouTube-kanaler tilhørende republikernes informationsministerie og væbnede militser er blevet lukket. Ifølge Lukashenko har allieret Hviderusland og Rusland tegnet en rød linje, som vil få konsekvenser for Ukraine. Et modsvar vil både indeholde sanktioner og militære reaktioner, lyder det. Der kan være en advarsel på, at Rusland sammen med Belarus vil forsøge at snyde NATO til at tro på, at Ukraine har brudt en eller anden form for aftale. De laver en fake video. Nu gentager Biden sig til alle amerikanere i Ukraine. Jeg ved, at Putin er klar og kan vurdere snart. Det er klogt at forlade landet lige nu for jeres egen sikkerhed. Hvad det nu kan betyde, ved vi ikke. Men vi kan kun håbe, at situationen vil deeskalere sig. For det er nemlig den sidste rapport for i dag. Tak for I så med. Lad os gå tilbage til fremlæggelsen og afsløres. Og det var alt for den dag. Thank you.